Velkommen alle sammen til oplægget her. Hvis der er nogle genganger fra sidste gang, så havde vi et lidt teknisk problem den her gang. Og vi er vi satser på, at der ikke bliver nogen teknisk problem den her gang. I hvert fald så har jeg både fået en ny computer, og jeg har taget en ekstra computer med fra arbejdet af. Så alt kommer til at køre. Det satser vi i hvert fald på. I kan stille spørgsmål undervejs. Øverst højre hjørne, der har I mulighed for at klikke på et spørgsmålstegn. Og når I klikker på den, så har I mulighed for at stille spørgsmål undervejs. Og det skal I bare gøre løbende. Og så vil jeg lige give ord til Maria, som kommer til at hjælpe mig undervejs med at holde styr på spørgsmålene. Og lige stille spørgsmålene til mig tre gange undervejs. Så værsgo Maria. Ja, hej. Jeg hedder som sagt Maria, og jeg vil hjælpe med de her spørgsmål her. Så I skal endelig bare stille spørgsmål, så prøver jeg at holde styr på dem. Og det bliver nok sådan, at jeg vælger nogle af dem ud. Og så kan vi altid lave en opsamling til allersidst, hvis der er nogen, der ikke har fået svar på deres spørgsmål. Men spørg endelig løs. Godt. Så kaster vi os over det her foredrag her. Jeg kan jo lige starte med at sige, at jeg er både geograf og historiker, og det vil I også kunne se undervejs. Jeg kommer både til at fokusere på det, der var dengang, og jeg kommer til at fokusere på de forskelle, der er rundt omkring i landet løbende undervejs. Jeg kommer til at dele foredraget op i tre. Den første del kommer jeg til at gøre relativt kort. Det kan man snakke om i lang tid, men det kommer til at være relativt kort. Men jeg bliver nødt til at lige komme lidt ind på landbrugshistorien og landskabshistorien, fordi det simpelthen er baggrunden for at forstå de detaljerede historiske kort, og hvordan vi kan bruge dem i dag. Og det kommer primært til at gå fra middelalderen af, og så op til omkring 1800, hvor kortene blev lavet. Så kommer jeg til at snakke om selve kortene, som jeg kommer til at inddele i tre hovedgrupper. Det er rytterdistriktskortene og lignende kort fra før udskiftningen, som jeg kommer ind på senere. Dels selve udskiftningskortene, og dels nyere, original 1-kort, eller de ældste matrikelkort, der er lidt senere fra. Og så kaster vi os over til det, der egentlig er målet her i dag, nemlig at snakke om, hvordan kortene kan bruges endnu længere tilbage i tid. Og jeg vil komme ind på dyrkningsstrukturer og lidt om bebyggelsesstrukturer. Jeg vil komme lidt ind på stednavne, marknavne ikke mindst. Jeg vil komme ind på boniteten, altså hvor god jorden er og hvad det kan hjælpe os med. Og så vil jeg også specifikt nævne lidt om, men det bliver ganske kort, om arkeologiske lokaliteter på kortene og lidt om det fysiske landskab. Men det bliver, de sidste to bliver lidt kort, for at kunne nå det hele. Godt. Landbrugshistorie og landskabshistorie vil jeg prøve at forklare og vise og illustrere ved hjælp af de historiske kort, så vi kommer til at tyvstarte lidt på de brugende af de historiske kort. Men jeg vil også snakke om, hvordan man kan vise en masse ud fra kilderne fra 1600-tallet. Det er nemlig en god pædagogisk måde forhåbentlig at vise, hvordan landskabet så ud i 1600-tallet. Og så kommer jeg selvfølgelig også til at bruge en masse andre kilder. Den periode, som jeg vil snakke om og fokusere på her, cirka fra 1200 til 1800, den bliver tit kaldt dyrkningsfællesskabets tid. Måske går det endnu længere tilbage, det kan diskuteres, men i hvert fald fra 1200, der har vi relativt god styr på, hvordan landskabet så ud. Og det fortsætter helt op til omkring 1800, hvor den såkaldte udskiftning kommer. Det, der kendetegner for perioden, det er, at 90% af gårdene indgik i et landsbyfællesskab i perioden, og det gælder langt det meste af perioden, men vi har sikre tal fra 1600-tallet af i hvert fald. Og så havde de regionale dyrkningssystemer rundt omkring i Danmark. Det mest udbredte var det såkaldte trevangsbrug, hvor det udgjorde over halvdelen af områderne. Og et trevangsbrug fungerer ved, at landsbyens gårdene ligger sammen i landsbyen, og så er jorden området under landsbyen del i tre hoveddele, i tre vange, som er adskilt af jorddiger eller stendiger. Og hver af de tre vange, de er så det enkelte år henholdsvis dyrket med primært med byg, eller primært ro, og så det tredje af vangene ligger hen som græsningsareal, eller fældet, som det hedder. Året efter, så roterer det lige en tak,
sådan at hvor der tidligere var fældet, der ligger der nu, der bliver nu dyrket byg, og det fældet kommer over, hvor der tidligere havde været blevet dyrket ro, så det roterer rundt. Og det tredje år, ikke overraskende, der roterer det endnu en gang, så det kommer en fast rotation i det. Og den kører så i en treårig cyklus gentagende gange efter hinanden. Her prøver vi så at se, hvordan det ser ud i mere. Det første, det var selvfølgelig bare en ren skitse, men her ser vi en ren konkret situation af, hvordan det så ud i 1600-tallet. Landsbyen her ved Snækkerup i 1600-tallet, en rekonstruktion, det er ikke et egentligt historisk kort, men det er noget, der vi selv tegnet ud fra nogle deserede kilder. Landsbyen ligger her, centralt placeret i området, landsbyområdet, i ejerlavet, som det hedder. Og ud fra den, der går der tre vange, som deler ejerlavet i tre, henholdsvis Snække, Bjergmarken og Langeagermarken og Bukkedalmarken, som så var i den der rotation der. Og det fortsætter. Vi har meget få sikre beviser på, at det her system her er blevet ændret fra middelalderen, hvor de første skriftlige kilder dukker op, og så helt frem til 1800-tallet. Det er først, når vi kommer frem til det, der hedder udskiftningen, at der sker nogle fundamentale ændringer. Fordi på det tidspunkt her, nu har jeg fremhævet gård nummer 1 med sort her inde i landsbykernen, og så har den så over 100 ager fordelt ud over det hele, som samlet set udgør en af de her vange her, en af de her store marker her. Og det, der sker i forbindelse med udskiftningen, som her i Snækkerup sker i 1794, det er, at hver gård, der er fem gårde i landsbyen, hver gård får sin egenhændige og fuldstændig afgrænsede mark, hvor ærerne før havde ligget i hult og spulder mellem hinanden. Men nu får de altså hver deres jord, hvor der tidligere havde været dyrkningsfællesskab. I vil også bemærke, at der ganske vist er vangedier, stendier eller jorddier, afgrænsen i de enkelte marker, men det er der ikke nødvendigvis i ejerlavsgrænsen, fordi at der er faktisk mulighed for, at hvis nu den her vang her ude mod øst, ligger fældet et enkelt år, og så at nabo landsbyens mark også ligger i fældet, men så er der ikke nogen grund til at have en vangedige her. Og det vil spare en masse hegns udgifter arbejde med dierne i den her periode her. Og så kunne kvægene, som så går på græs, de kunne så gå fælles mellem de to landsbyer. Og det er en relativt vigtig pointe, fordi det her det binder så at sige alle landsbyerne sammen i et kæmpe stort net. Så det her fællesskab mellem landsbyerne, det er mest udbredt på Sjælland, men det findes også på Fyn og Østjylland. Bare ikke så udbredt. Og det binder så at sige alle landsbyerne sammen i et kæmpe stort net. Vi kan prøve at se det her ved Hyllerup. Her har de markeret hegnen eller dierne omkring de tre vange, som hører til Hyllerup. Det er markeret med gult. Og I kan se, at ejerlavet, der hører til Hyllerup, er klassisk set delt i tre. Men det er ikke hegn eller dier omkring ejerlavet. Det er fordi, der er vangefællesskab med nabolandsbyerne. Og det her eksempel her, det er fra Vestjylland, hvor vange fællesskab, det vil sige manglende vangedier mellem de enkelte landsbyer, var særligt udbredt. Men de fandtes som sagt også andre steder. En anden måde, at landsbyerne kunne være låst sammen på, det var ved hjælp af de store overdrev, mellemby fælles overdrev, som det hed. Altså det vil sige områder, der var fælles for flere landsbyer. Ikke kun den enkelte landsbyskår, men flere landsbyer, som kunne have adgang. Og det her det er også fra Slagelse, et historisk kort fra omkring 1770, som viser, hvordan Kirkerup og Sørby Magle havde adgang til den store skov og græsningsområder lidt længere mod nord. Og det var der ifølge i øvrigt også en række andre landsbyer, som havde. Så igen, der var både fællesskab inden for landsbyen, men der var også fællesskab mellem landsbyerne, så at sige. Og når de på den måde var låst sammen, så er det heller ikke overraskende at se, at det her det er et punktkort over alle trevangsbroene, at de i høj grad ligger samlet. Trevangsbroene hænger så at sige ofte sammen med hinanden. Der var også forskellige landskabelige grunde til, men det skyldes også fællesskaber, som der var imellem landsbyerne. Og I kan se, at det næsten ligger som øer herovre i Jylland, hvor der kommer andre typer af dyrkningssystemer.
Endnu mere tydeligt bliver det, hvis vi prøver at se på et andet dyrkningssystem, togangsbrud, som jeg lige hurtigt vil nævne. Altså, for igen at tage skitsen, vi har landsbytosten med hvad hedder det, gårdene liggende herinde, og så har vi to hovedvange. En, hvor der både blev dyrket ro og byg, og en, hvor der var henlagt til fældet. Og hvis vi prøver at se en punktkort over, hvor de lå henne, så kan I også se, at de ligger i høj grad også samlet som små regioner, og i øvrigt ofte følgende herredsgrænserne. Tilsvarende med 4- og 5-vangsbrug, altså hvor ejerlavet er delt i 5 primære vange, som så også kører i en rotation, som praktisk talt kun findes på den vestlige del af Lolland, og så enkelte andre steder rundt omkring i landet. Der fandtes også en række andre dyrkningssystemer, og dem vil jeg springe lidt elegant over nu her. De adskiller sig betydeligt, og fandtes primært i Vestjylland og Nordland, og det må blive en anden gang, jeg skal snakke om det. Og der er også forskellige andre typer af dyrkningssystemer, som adskiller sig, og igen markant, som jeg heller ikke vil komme ind på. Og som sagt, her har jeg ikke medregnet enkelt og dobbeltgård. Karl-Erik Fransen har kortlagt dyrkningssystemerne. Grunden til, at dyrkningssystemerne er så interessant, det er, at de kan fortælle os en masse om, hvordan områderne har udviklet sig. Og alene det, at vi kan se, at dyrkningssystemer, den måde, som de har produceret på derude, at den har så stor kontinuitet, det fortæller os en masse om landskaberne. Og fortæller os en masse om, hvordan vi kan bruge de historiske kort til at blive klogere på for eksempel middelalderen og nogle gange også endnu ældre perioder. Dyrkningsfællesskabets tid betyder i høj grad kontinuitet og delvis fastlåsning til, hvordan det hele samfundet og landskabet var struktureret. Både fordi der var fællesskab inden for landsbyen, der var fællesskab mellem landsbyerne gennem vangelag, som vi snakkede om, og gennem fælles overdrev. Og også fordi, at der oftest var flere godsejere eller flere herremænd, som havde gårde i samme landsby. Og det betyder altså, at der er en masse aktører, og der er en masse strukturer, der er viklet ind i hinanden. Det er ikke særlig nemt lige at ændre. Så nu går vi lige fra tovangsbrug til trevangsbrug. Så er der altså en hulens masse folk, der skal involveres for at træffe den afgørelse. Og det betyder, at der sker en delvis fastlåsning i det område her. Og så sker der heller ikke voldsomt store agrarteknologiske innovationer mellem højmidlerne, altså midten af midlerne. Og 1750. Det er først i forbindelse med landboreformerne og udskiftninger, at der for alvor kommer nyt til. Og nu skal jeg ikke på nogen som helst måde påstå, at der ikke skete ændringer, for det gør der i høj grad. Der kom anlæggelse af nye bebyggelser, særligt i vikingetiden og tidlig middelalder. Der skete også nedlæggelser af bebyggelserne, særligt i 1300-tallet og 1400-tallet. Der kom de store hovedgårde, de store herregårde. Men det skete i høj grad inden for rammerne, og med en viderebygning af de eksisterende litteratur. Og det betyder altså, hvis vi kan få et godt blik på, hvordan landskabet og bebyggelserne så ud, lige før at udskiftningen ændrer det hele markant, så kan vi faktisk bruge det til at blive klogere på langt ældre perioder. Godt. Passende sted lige at tage en kort spørgepause, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål. Ja, der er faktisk kommet et enkelt spørgsmål. Ja. Og der er en, der spørger, i perioden fra det 11. til det 16. århundrede har kloster besiddet store mængder jord. Var dyrkningssystemerne ens for dem, og at sammenholde med gårde eller landsbyer, som I præsenterer? Hvis vi ser på, på hovedgårdene og bredt set, var de faktisk mindre overraskende meget. Klosterens egen jord, så mindte de overraskende meget om den dyrkningssystemer, som bønderne havde. I hvert fald har kendskab til. Der er ikke nogen ting, der peger på, at de adskilte sig så markant fra det. De klosternes jord i det omfang, de havde større landbrugsjord, lagde sig så at sige ned i den dyrkningsstruktur. Og det er de dyrkningsmetoder, som der var lokalt. Det er nogle andre typer af agrarteknologiske tilføjelser, som munkene og munkeordnerne tager med til Danmark. For eksempel nogle af mølleteknologierne. Men selv i dyrkningssystemerne minder meget om det. Godt. Hvis det var det ene, så springer jeg hurtigt videre til det egentlig hele handler om.
kortene, detailkortene, eller de økonomiske kort. Og de kan faktisk kaldes rigtig mange forskellige ting. Nogle gange bliver det kaldt de økonomiske kort, fordi det er en fælles betegnelse for kort, der viser de økonomiske forhold. I modsætning til topografisk kort, så viser landskabet. Altså, økonomisk kort viser, hvad hedder det, for eksempel matrikelskel, ejer- og boforhold, hvem der har dem og hvem der ejer dem, og hvad boniteten eller jordværdien er for det enkelte områder. Ja, man kan skelne mellem tre grundtyper. Rytterdistriktskort og lignende, som viser landskabet før, at udskiftningerne ændrer det hele. Udskiftningskortene og så nyere matrikelkort, som viser det betydeligt efter, at udskiftningen er blevet gennemført. Og så er der så også et helt fjerde eller femte begreb, som der er mange, der bruger, nemlig originalitkort. Og det originalitkort er den af de tre, som jeg lige har nævnt, der blev brugt til den første kortmatrikel, som blev gennemført, som også kaldes 1844 matriklen, og som blev gennemført i starten af 1800-tallet. Og grunden til, at de er så interessante, det er, at de er ekstremt detaljerede. 1-4.000, det er den bedste kortskala, som vi har her i Danmark. På den er nogle enkelte senere købstadskort. Men ellers er 1-4.000 det mest detaljerede kort, som vi havde. Igen, det er, kortene blev lavet henholdsvis før, under og efter udskiftningen. Og hvis vi prøver at tage eksemplet med Bildsø, en landsby, som har alle tre typer af kort for det samme område, så har vi her situationen før, at udskiftningen kommer og ændrer det hele. Alle gårdene ligger inde i landsbykernen, og de har knap 100 ager hørende til hver gård, som ligger spredt ud på to eller på tre primære eller vange, som I ser gående her med let gul farve, spredt ud over det hele. Så kommer udskiftningen. Og hvis man har sådan et udskiftningskort her, så kan der faktisk vise rigtig meget om de gamle strukturer. I kan se, at alt det gamle fra dyrkningsfællesskabets tid ligger så at sige nederst, og så har de tegnet de nye lige udskiftningsgrænser ovenpå. Så her får vi faktisk begge informationer. Hvad er det, hvis et originalitkort først udarbejdet betydeligt efter udskiftningen, hvor rigtig mange af strukturerne er forsvundet. På matrikelkort her til højre, der kan vi hverken se de der lange ære, de højrygge ære, og vi kan heller ikke se alle de gårde, der er forsvundet i forbindelse med udskiftningen, hvor nogle af gårdene blev skilt ad og flyttet ud på markerne. Så det er selvfølgelig klart, at hvis man er interesseret i det område, så gælder det om at håbe på, at nogle af de informationer, der er her længst til venstre, at de også findes på kortet, så man ikke kun skal nøjes med et nyere matrikelkort, der ikke viser tilbage i tid. Som sagt, alle tre kan danne grundlag for den første kortlagte matrikel. Hvis nummersystemet stadigvæk anvendes den dag i dag. Matrikelkortene dækker hele landet ejerlag for ejerlag. Og det vil altså typisk sige et landsbyområde, et tidligere landsbyområde eller et herregårdsområde. Og alle kortene er scannet og kan tilgås på nettet. Jeg kommer til at vise et par links her i løbet af foredraget, men jeg har også et dokument, hvor alle linksene er samlet, som jeg henviser til sidst i foredraget. Men selv hvis I har et dårligt eller et originalt kort, som ikke fortæller særlig meget, så kan I stadigvæk godt være heldige at finde kort til sider af kort, som stadigvæk kan fortælle rigtig meget om landskabet. Det er nemlig sådan, at selvom at der bliver lavet et nyt matrikelkort, så kan der godt være et udskiftningskort gemt rundt omkring, både i de lokale historiske arkiver, der findes nogle i herregårdsarkiverne, fordi hvis der var en herregård, der ejede en landsby, eller havde det som fæstegård i en landsby, så har de typisk også selv fået et kopi af udskiftningskortet. Og så er der rigtig mange nyskannede kort, som Geodatastyrelsen og SDFE, det tidligere Kort- og Matrikelstyrelsen, er begyndt at lægge ud på den webadresse her, som jeg også viser i dokumentet her senere. Så I kan altså godt være heldige at finde mere detaljerede kort end originalkortene. Jeg vil lige prøve hurtigt at vise to eksempler. Herover der ser vi et nyere matrikelkort fra 1806, som desværre ikke viser særlig mange af de strukturer,
som der går tilbage til dyrkningsfællesskabets tid. Men hvis man tager det kasserede udskiftningskort, så ser man rigtig mange af de gamle vange, diger og hegn, der går ud fra landsbyen af. Og man ser også alle de gårde, som der var i dyrkningsfællesskabets tid, hvoraf cirka halvdelen blev ravet ned og flyttet ud i forbindelse med udskiftningen i den landsby her. Det er ikke alle udskiftningskort, der nødvendigvis har mange informationer, men det, at de har de gamle strukturer, alle gårdene, og nogle af de hegn og diger, der gik ud, det kan hjælpe os med at blive klogere på det gamle landskab. Og så tilsvarende herover. Det kan godt være, der står en masse ting, men det er først og fremmest, hvor god jorden er, og hvem der ejer den i 1806, og ikke så meget af de strukturer, der går tilbage til middelalderen måske. Bog, som alle, der hører det her oplæg her, burde læse fra start til slut, det er Peter Korsgaards Kort som kilde. Og som jeg også har stjålet lidt titlen fra i mit oplæg her, en stor inspirationskilde for mig, hvor han gennemgår alle de centrale korttyper. Han gør særlig meget ud af originalitetskort, udskiftningskort. Den blev relativt hurtigt udsolgt, men den blev så også scannet ind og ligger nu gratis på nettet. Så den kan kun anbefales, at man får fat i den. Godt. Så tror jeg, at vi kan tage et par spørgsmål til, hvis der er kommet nogen flere. Ja, der er faktisk ikke kommet nogen spørgsmål, så jeg tænker det med at skynde os videre, men jeg vil da lige opfordre til, at hvis man sidder og brænder ind med nogle spørgsmål, så er det da nu, man skal stille dem. Ja, godt. Jamen, så springer man over det videre forløb. Ups. Ja. Det som der hele mål med foredraget her i dag, nemlig hvordan vi kan bruge de her kort tilbage i tid, eller retrospektivt, eller retrogressivt, som man også bruger det, eller kalder det nogle gange. Fordi det kan godt være, at kortene er udarbejdet i slutningen af 1700-tallet, starten af 1800-tallet, men de kan altså også bruges til at blive klogere på rigtig mange andre ting længere tilbage i tid. Og det skyldes jo den der kontinuitet i landskabet og landbruget, som jeg snakket om her tidligere. Dyrkningsstrukturer, som den allerførste, jeg prøver at komme ind på. Jeg snakkede om og vist Snekkerup her tidligere, som er helt klassisk. Ved at vi har en sammenhængende landsbykerne eller landsbytofte liggende relativt centralt, og ud fra det, der går der tre vangediger eller vangehegn. Og det er jo så klassisk som overhovedet muligt. Når man begynder at se på de strukturer, som der er i landskabet, så er der rigtig mange steder, der afviger fra det. Og rigtig ofte, så grunden til, at det afviger, det kan også være noget særligt landskabsmæssigt, men rigtig tit, så er det også fordi, at der har været en særlig udvikling i det område. Hvis vi prøver at skifte væk fra det almindelige, og så begynder at kigge på nogle af de mere afvigende steder, så begynder vi at kunne få indikationer på både det ene og det andet. Vi starter med at kigge på Kirke Stillinge, hvor vi har et rigtig godt kort fra før udskiftningen, mens det stadig var dyrkningsfællesskab, fra omkring 1770. Og jeg har tegnet op med rødt her, hvor der er diger og struktur, eller diger og hegn hele vejen rundt, og så hvor der er enten hav, altså hvor er en naturlig grænse, eller at hvor der er vangelag, der har jeg trænet den op med stiplinje. Men pointen er, at vi har i centrum her, mod øst, der har vi selv en landsby liggende, og landsbyernes gård, og så har vi tre primære vange liggende ud som strålende. Så den østlige del af Kirke Stillinge ejerlav er helt traditionelt. Men som vi kan se her ude mod vest, så er der tre separate og mindre vange. Og særligt interessant er vangen længst mod vest, Store Kongsmark.
Den var helt separat indhegnet, og i nogle af kilderne der er den også opført som en særskilt enhed på samme måde som enkeltgårde og mindre landsbyer kunne være det. Og det i sig selv, det er interessant. Et andet interessant kendetegn, det er dens navn, Store Kongsmark. Det var jo sådan allerede fra landskabslovenes tid, fra omkring 1200, og ganske givet også før, som sagde, at det som ingen ejede, det ejede kongen per definition. Så det kunne være, at der er sket noget specielt herovre. Det blev også bestyrket af, hvis vi zoomer ind, at der er en sø, som hedder Gadekær. Igen indikerende, at der har lagt en bebyggelse her, som er blevet opgivet på et eller andet tidspunkt. Ellers så giver det ikke rigtig mening, hvorfor at hele det område her skulle være indhegnet separat. Så sandsynligvis på et eller andet tidspunkt, så er der blevet nedlagt en mindre bebyggelse, og den er blevet lagt under dyrket af gårdene i Kirke Stillinge. Men man har bibeholdt de hegn og diger, der har været omkring Kongsmark. Og der er kun svage reminiscenser, der er blandt stednavnene, for at tidligere har lagt en bebyggelse på netop det sted her. Det er aldrig blevet dokumenteret arkeologisk, men det kan næppe være tvivl om, at både på grund af status, på grund af digerne omkring og på grund af stednavnene, at der tidligere har lagt en eller anden form for bebyggelse her. En separat vang eller separat indhegnet område behøves ikke nødvendigvis at indikere en nedlagt bebyggelse. Enghaven her er et godt eksempel. Det er sandsynligvis fordi, at de har haft betydeligt gode græsningsarealer og høstletsarealer, ikke mindst, som man vil have beskyttet særligt mod græsende kvæg, og så har man valgt at indhegne det her. Og det er sandsynligvis tilfældet ved enghaven. Det giver god mening. Man har forskellige enghaver og hestehaver rundt omkring. Så langt fra alle indhegnede områder, der nødvendigvis er en nedlagt bebyggelse. Og hvis vi ser den tredje, Korshøj Mark, der er meget i tvivl om, hvad der helt kan være forklaring på det, om det er nedlagt bebyggelse eller særlige områder. Det tør jeg ikke lige udtale mig om. Det er måske bare særlige græsningsområder. I hvert fald den største og mest, der var der bedste indikation på, at vi har haft en nedlagt bebyggelse, det er Stor Kongsmark. Ja, de eksempler her. Vi kan tage et andet eksempel på afvigende strukturer, som indikerer, at der er sket noget særligt, nemlig Ejby Lunde ved Nordfyn. Der er der også tre primære vange, dels mod nord, dels mod nordøst og dels mod syd. Men som I kan se, så ligger der en ekstra vang hernede, og vel at mærke på en måde, hvor I kan se, at der faktisk er tre vange, som mødes lige præcis her. Og igen, når tre vange mødes, så begynder man straks at få på fornemmelsen, at der kan have lagt en bebyggelse der. Fordi det er jo netop, hvor de tre vange mødes i et trevangsbrugsområde. Det er der, det giver mest mening at lægge bebyggelsen. Det understøttes lige præcis heraf, at hvis vi zoomer ind på den, så er det ikke bare de tre vange, der mødes, og de tre vange diger, der lige mødes her. Der er også nogle interessante stednavne, ikke mindst Gammeltoft. Altså, basalt set er betydningen det sted, hvor der tidligere lå en tofte, altså en landsby, et landsbyområde, for de jorder, som var under de enkelte gårde. Så altså, basalt set betyder stednavnet potentielt i hvert fald den tidligere landsbygrund. Vi kan også se, at der er højere bonitet, det vil sige, at jorden var særlig høje lige præcis omkring det område her. De er oppe på 18, hvilket er relativt højt for det her nordfynske område. Og det kommer jeg også ind på senere. Pointen er bare, at her ved Ejby Lunde, der har vi ikke bare én, men vi har tre indikationer på, at der er noget særligt, der foregår det her. Om, hvis det er rigtigt, om det så i givet fald skyldes, at der har lagt en mindre udflytterbebyggelse fra Ejby Lunde lige præcis her, eller om Ejby Lunde måske lige frem har lagt her tidligere. Det kan jeg jo så ikke sige, men at der foregår noget hernede, det er jeg i hvert fald overbevist om, hvilket
Og desværre er det heller ikke blevet arkæologisk påvist nu. Eller afvist, for en sags skyld. Og jeg lover jer, at det her det bliver den mest komplicerede struktur, jeg kommer til at belemre jer med her i dag. Fordi den er meget afvigende. Her har jeg tegnet alle digerne og hegnene ind med grå. Og vi befinder os på Sydvestfyn i ejerlavet, som hedder Skårup. I det her ejerlav og det her område her, der er der ikke én landsby og et dyrkningssystem. Der er fire bebyggelser, som sammen udgør et dyrkningssystem. Skårup, som er den største, liggende herovre. Og så har vi landsbyen. Skårup er en lidt større landsby. Landsbyen Mullerup, som ligger længere hernede af. Og Simmelshold og Ørbæk, som begge to er enkeltliggende gården. Alle gårdene havde delvist nogle ære liggende for sig, men de havde også, alle fire bebyggelser havde nogle af deres ære liggende i de tre hovedvange, som hedder Kirkemarken og Skårvænget og Stormarken. Og dertil, udover de havde deres ære delvis sammen, så havde de også små indelukker, små vange, som hørte under dem og kun dem. Så det er sådan en kombination af særskilt jord og jord i dyrkningsfællesskab. Og det vil altså sige, at nogle af de landsbyer, eller nogle af de gårde, der lå længst væk fra den ene ende, skulle bevæge sig op til 5 km væk for at nå deres ære, der lå længst væk. Altså betydelig afstand, de måtte passere for at kunne dyrke alle deres områder og få udnyttet alt deres areal. Ud for produktionsmæssige rationelle betragtninger, så er det her jo et decideret system. Men der kan jo nemt være en forklaring på, hvorfor det udviklede sig sådan. Og en oplagt forklaring, som måske er svært at bevise, før at vi får nogle arkæologer ud at grave igen. En oplagt forklaring er jo, at Skårup er den ældste bebyggelse. Og det bygger jeg dels på, at den er klart størst i forhold til de tre andre. Den ligger i centrum af de tre fællesvange, altså de tre større vange, Kirkemarken, Skårup Vænget og Stormarken. Den ligger væk fra kysten, som er herovre mod venstre, hvor der sandsynligvis har været kystskov. Og det kan bygge på flere forskellige steder, men man kan også se, at der stadigvæk er enklaver af skov hernede mod venstre. Og så er de tre andre bebyggelser sikkert anlagt sideløbende. Dels ved, at der er Stormarken er blevet udvidet, så den bliver grotesk lang, næsten 4 km fra ende til anden. Eller næsten 5 km faktisk. Og dels er der blevet anlagt små individuelle særindhegnede lykker. Så man kan, og det kan ikke, jeg kan jo ikke bevise det jo, men det vil i hvert fald give en god forklaring på, hvorfor man er endt op med at have et ekstremt kompliceret og meget bøvlet system helt op til udskiftningen. Det kommer omkring omkring 1800. Så igen, man kan både få indikationer på nedlagte bebyggelser, og man kan faktisk også få indikationer på, hvordan eller hvornår bebyggelserne er opstået. Stednavne har jeg allerede været inde på et par gange. Lige for at slå fast, at langt, langt de fleste stednavne er i den her sammenhæng her mindre interessante i forhold til at se, hvor der har været bebyggelser forsvundet hen. Langt de fleste stednavne og marknavne er relativt simple navne, som beskriver landskabet, store og lille agers, eng og lignende. Men der er enkelte, som indikerer og angiver tidligere bebyggelser. Og der kan man operere med tre hovedkategorier. Dels dem, som decideret angiver en bebyggelsesplads, f.eks. Gammeltoft. Her står der godt nok Gamle Bys Toft, som er i øvrigt også er afgrænset ved
som en form for særjord fra Sydsjælland. Det skal man snakke om egentlige bebyggelsesnavn, og der finder vi særlig mange af dem, der ender på torp eller rup i betydningen udflyttet bebyggelse, eller dem, der ender på by. Og grunden til, at jeg godt kan lide de her eksempler her, det er dels fordi, at der er mange af dem, men det er også fordi, at de relativt entydigt angiver, at der er en bebyggelse. Så torp rup betyder som sagt en udflyttet bebyggelse, mens by har samme betydning, som det har i dag. En landsby. Og her bare et par eksempler fra Nordfyn med Ejby, som findes flere steder i samme område, hvor der synes er lagt en bebyggelse også. Og så har vi så endelig den tredje hovedkategori, nemlig indirekte angivelser af bebyggelser, som for eksempel gadekært ved kirkestillingen, som jeg nævnte. En anden måde, man også kan gribe det an på, det vil jeg kigge på boniteterne. Og jeg nævnte allerede før her, at hvis man finder et sted, hvor der er særlig høje jordværdier og særlig høje boniteter, så er det oplagt lige kaste et ekstra blik på, om der kunne have foregået noget særligt her. Godheden af jorden blev i forbindelse med matriklen vurderet i skalaen 1-24. Hvor 0-24 kunne man faktisk sige, hvor 24 var det allerbedste, og værdien 0 var fuldstændig nyttesløs jord. Og hvor god en jord er, og det blev selvfølgelig udarbejdet med henblik på, på beskatning, så hele matriklen er i høj grad udarbejdet for at få krassen nogle skatter ind. Og hvor god en jord er, det afhænger af rigtig mange ting. Men man kan igen opdele i tre hovedkategorier. Dels afhænger det af dyrkningsmetoder og hvilket teknologisk stadie, vi befinder os på. Hvis man havde den simple art plov, han har sagt, så nogle andre typer, der er gode i forhold til dyrkning, inden man senere hen i middelalderens klassiske juleplov, når den dukker frem. Så det kommer an på, hvad det er for en periode, vi snakker om selvfølgelig. Det kommer i høj grad an på naturlandskabet. Her har vi fra 1600-tallet den gennemsnitlige bonitering af jorden, ejerlav for ejerlav, hvor vi ser, at den er markant lavere vest for hovedopholdslinjen, hvor isen nåede, og hvor vi har de meget sandede jorde, så markant lavere jordkvalitet, hvorimod den er allerbedst. I det område, der blev dækket af den baltiske is, det vil sige øerne og det østlige Jylland, samt de særlige grænser, der er op omkring Thy og Mors, hvor vi også har en anden type af ler, som i høj grad minder om den ler, vi også finder i Øst-Danmark. Og området mellem det baltiske isområde og hovedopholdslinjen ligger i høj grad midt imellem. Og det er selvfølgelig ikke kun på grund af det, der er også en masse ting med, hvor god eng og lignende, og hvordan topografien var, men i høj grad, så kan man kan forstå rigtig meget ved at sætte sig ind i områdernes geologi. Og så kommer kvaliteten af jorden også i høj grad an på menneskens påvirkning. Det er for nogen er det en misforståelse, at man tror, at jorden i høj grad i den her periode blev udpint. Det modsatte er faktisk tilfældet i dyrkningsfællesskabets tid. Jo mere at jorden er blevet dyrket, jo bedre er den. Og det skyldes både, at menneskene har forbedret kvaliteten ved at fjerne sten og alt muligt andet over tid, men i høj grad også, at der er blevet tilført organisk materiale gennem kontinuerlig dyrkning og græsning fra kreaturen af, så der kommer meget mere muld og meget mere, dermed også meget mere næring i jorden. Så generelt, jo mere en jord er blevet dyrket fra middelalderen af og op som minimum, jo bedre er jorden. Det kan man se både i Christian Fønnes matrikel, som jeg har nævnt et par gange, men man kan også se det på de boniteter, der blev lavet i forbindelse med originalitkortene. De her områder her er digitaliseret af Glenn, og jo grønnere farverne er,
jo bedre er jorden blevet bonitteret, hvor 24 er det højeste, og hvor 0 er det, er det laveste. Og som I kan se, de grønne områder ligger som klumper rundt omkring, hvorimod de røde ligger væk fra dem. Og så har jeg ovenpå det placeret de større landsbyer og hovedgårde med blåt, så man kan se, hvordan der er en sammenhæng. Og jo tættere man kommer på landsbyerne, og jo større landsbyerne er, jo bedre er jorden generelt. Så der sker altså ikke nogen udpining af jorden den her periode her. Tværtimod sker der en berigelse af jorden. Jo mere den er blevet dyrket som udgangspunkt, det kan også være undtagelser, men jo mere jorden er blevet dyrket, jo bedre er den generelt. Og det er noget, vi ser i større eller mindre grad over hele landet. Ikke så tydeligt i Vestjylland, men ellers over hele landet. Vi kan prøve at skifte til Per Gram Møllers digitalisering fra Nordfyn, hvor igen vi ser landsbyerne ligger som i centrum af den allerbedste jord. Og som sagt, så spiller naturforholdene og landskabet selvfølgelig i høj grad også ind mod syd. Der har vi dødeslandskabet, hvor der er nogle andre ting, hvor jorden er dårligere af flere forskellige årsager, og der ser vi generelt ikke helt så tydeligt et mønster, men dog alligevel generelt bedre jord omkring bebyggelserne. De allertydeligste tendenser ser vi ude på de gode morænesletter. Det betyder også, at vi kan prøve at bruge den viden til at se endnu en indikation på, hvor bebyggelserne måske har ligget henne. Det her det er Søby ved Odder i Østjylland, hvor vi har landsbyen, eller mere præcis en del af landsbyen, liggende her op mod nord, og vi ser de højeste boniterede områder lige omkring landsbyen. Det er som sådan ikke noget overraskende i, det er typisk, men så har vi også en lang stribe af højere boniterede områder gående mod syd, næsten som en, som en lang afstribning med lavere bonitet til både mod øst og vest. Og hvis vi ser på stednavnet, så har vi som sagt landsbyen Søby her, og så har vi et marknavn, altså et område, som hedder Skårdrup. Og det er næsten svært at forklare anderledes, end der har lagt en bebyggelse her, altså en udflyttet bebyggelse, en mindre bebyggelse på et eller andet tidspunkt. Og det er også oplagt at se, at grunden til, at boniteterne er bedre her, det er, at bebyggelsen har lagt et eller andet sted her omkring. Igen, det er selvfølgelig ikke noget bevis, men det er dog en indikation, og det kan også være særlige forhold i naturlandskabet. Jørgen Rudén Rømer, som har rekonstrueret hele området fra dykningsstrukturerne i 1600-tallet, for netop det område her, finder det samme mønster i Christian V's matrikel fra 1600-tallet. Og så er der en lang række muligheder for at finde arkeologiske lokaliteter på det kære kort. Som sagt, det her det er økonomiske kort, vi snakker om. Og det er typisk kun på detailkortene, hvis de har betydning for dyrkning af landskabet, for værdien af landskabet. Men rigtig mange arkeologiske lokaliteter har også haft betydning for dyrkningen. For eksempel gravhøje, rundhøje og lignende monumenter, som er hindret dyrkning, så vil de ofte være med, fordi de spiller ind på, hvordan jorden er blevet boniteret. Og rigtig mange af gravhøjene og rundhøjene ser man her med lemandske bakkestreger, som giver en intuitiv fornemmelse af, at her er der noget, der er højt. Og vi ser også forskellige stensætninger omkring lignende lokaliteter på mange af kortene. Der er blevet foretaget flere forsøg på at prøve at digitalisere alle rundhøjene, alle gravhøjene og lignende lokaliteter fra de historiske kort. Det her det er nogle data fra Nordjylland, hvor man har set, hvor mange af gravhøjene, der var henholdsvis i fund- og fortidsminder, altså vores moderne registrering af den, hvor mange der fandtes på detailkortene og originalkortene fra omkring 1800, og så hvor mange der var på de høje målbrugsblade. Og ikke overraskende, så er der ikke nogen af kilderne, der er fuldstændige, fordi at nogle gravhøje er forsvundet allerede før man kom frem til fundets fortidsminder, og fordi at originalkort fokuserer på det økonomiske landskab, og
de høje målebordsblade fokuserer på det topografiske landskab, så derfor er der ikke nogen af kilderne, der er perfekte. Men det giver også en mulighed for at kunne få styr på flere af dem, og særligt hvis man skal ud og grave, så er det jo meget godt, mildt sagt, at have styr på det i forvejen, før man sætter spaden og gravkornet i gang. Der er også mulighed for at finde for eksempel borgbanker og skanser, som ikke nødvendigvis er registreret andre steder. Altså borgbanker fra midlerne af, som ikke findes kendskab til andre steder fra. Og skanser fra svenske krigene og englandske krigene, som man også kan registrere derfra. Og der er til, at vi bliver kontaktet fra borgere, ja, det er vi altid meget glade for. Hvor de finder strukturer, som kunne indikere, at der har lagt noget. Her ser vi, hvad vi troede første omgang var en borgbanke, særligt da vi så nærmere på højdemodellen. Men da vi så på dimensionerne, ikke mindst med god hjælp fra Jakob Thue, så vendte vi os nok lidt skeptisk for, at det skulle være tilfældet her. Og nogle af borgbankerne, nogle af skanserne, kan altså godt falder rent visuelt sammen med forskellige forfold og diger og strukturer for ældre bebyggelser, som man heller ikke har kendskab til. Så som I sikkert kender, dem af jer, der mangler, der arbejder med det, det er noget med at prøve at stå på flere ben og trække på flere kilder, når man støder på sådan noget. Og så benytter vi det selvfølgelig også i høj grad i vores arbejde med tilsynet af de fredede fortidsminder og de beskyttede diger. Detailkortene, originalkortene og udskiftningskortene er også i høj grad en god kilde til det fysiske landskab, vådområder, åer og kystlinjer. Og det er de, fordi at de her kort her, de er de eneste, der er helt præcise, der er meget detaljerede og meget præcise, og som ikke mindst er landstækkende, før de store dræninger af landskabet, før de store tørlægninger af landskabet, før de store landvindinger kom i 1800-tallet. Og igen, ligesom dyrkningssystemerne og bebyggelsestrukturen, så har det fysiske landskab før 1800 en høj grad af kontinuitet. Og det skyldes, at dræninger og landvindinger først begyndte af betydning i 1800-tallet. Før det, der har man ikke anvendt dræning på den måde der. Så hvor man kan se våbensområder på originalkortene, der kan man i høj grad også slutte tilbage, at det har nok også været tilfældet sådan langt tilbage i tid. Og det skyldes, at våbensområderne og kystlinjerne selvfølgelig er bundet op på terrænet. Og terrænet er på tilsvarende vis ekstremt stabilt. Hele Danmark, den plade, som Danmark ligger på, vipper ganske lidt. Vipper en smule, men det er meget lidt, og det er meget langsomt. Og hvis man simpelthen tager, hvordan det har set ud i f.eks. vikingetiden, så har man måske haft mange steder i hvert fald en kystlinje, som har lige været en meter eller så højere, end den er i dag. Men i større perspektiv, så det er også relativt lidt. Og nogle steder har den været mindre, og andre steder har den været betydeligt højere. Og det er så ikke mindst i Nordjylland, at kystlinjen har været endnu højere. Fordi Nordjylland hæver sig så at sige mere end den sydligste del af Danmark, som svinger sig lidt. Men i det hele taget, det er ikke præcise tal, vi har på det område her. Vi mangler stadigvæk at få en rigtig god model for, hvor meget Danmark har vippet over tid. Og det er ganske givet, helt sikkert mere varieret og kompliceret end det, som vi kender til i dag. Så forhåbentlig er det et sted, hvor vi kan blive meget klogere. Men det er altså ikke store ændringer, der sker. Så skal vi tilbage til den første en af stenalderen. Bare lige et par hurtige eksempler. Igen digitaliseringer fra Per Gram Møller, hvor eng- og moseområder er farvelagt med blå nuancer. Og så er vejene, de kendte, ældste kendte veje, de er indfarvet med rødt. Og
ved at studere, hvor der er bot hen, for at sige det rent ud, så forstår vi lige pludselig også, hvad det er, hvorfor de tager de strækninger, hvorfor de tager de transportveje, som de tager, når de skal ud i landskabet. Så det er en fantastisk god kilde til at blive klogere på strukturerne, og hvordan man kan bevæge sig og ikke bevæge sig, ikke mindst tilbage i tid. Så må der også være lidt tid til, at jeg skal se at få rundet af. Og jeg plejer altid at have sådan en standard kommentar til mine kære kollegaer, at det er jeres job at bevise det. Jeg kommer kun med indicier, og jeg ved godt, det er sådan lidt at fedt spille, og lægge det hele over på deres skuldre. Men i et eller andet omfang er det jo rigtigt. Der er ikke noget som helst, det jeg har vist her, der beviser noget som helst. Men der er forskellige grader af, hvor gode mine indicier er. Og hvis vi ser på boniteterne, så kan det godt nok skyldes mange forskellige ting. Og det er langt fra altid, at høje boniteter viser sig tydeligt omkring forsvundne bebyggelser. Nogle steder gør det, andre steder gør det ikke. Og det skyldes jo selvfølgelig, at det kan skyldes mange forskellige ting. Hvor god en jord er, det skyldes både naturlandskabet og det menneskeskabte landskab og en række andre forhold. Omvendt så stednavn kan være en rigtig god indikation på forsvundne bebyggelser. Men selv stednavne kan ændre sig over tid, stille og roligt, og de kan også flytte sig, så at sige. Hvis jeg lader mærke til det, så Ejlby hed jo ikke bare Ejlby, den hed Ejlby Led, altså ledet og området, som er ved siden af der, hvor der tidligere lå en bebyggelse, det hed Ejlby. Så på den måde så kan det godt over tid flytte sig, eller mere præcis, fordi at der kommer en ændring, der kommer et ekstra efterled på de marknavne, som indikerer forsvundne bebyggelser. Så derfor kan der også være problemstillinger i det. Og derfor elsker jeg de eksempler. Dem har jeg også vist flere. Jeg elsker de eksempler, hvor der er flere uafhængige indikationer, der peger i samme retning. Altså hvor der er særlige dyrkningsstrukturer, eller hvor vi kan se særlige diger og hegn, som indikerer, at der har lagt en bebyggelse, men vi også kan se, at jorden er særlig god lige præcis der, og hvor der er et stednavn. Så begynder man for alvor at kunne påstå, at man har en relativt god indikation på, at der sker noget spændende lige præcis der. Godt. Jeg er ved at være færdig, og håber, der er nogle spørgsmål. Lige før, at jeg helt stopper, så har jeg lavet et dokument, hvor I kan finde link til både kort som kilde og alle mulige andre gode litteratur om historisk kort. Hvor der også er en masse link til, hvor I kan downloade og hente historisk kort af forskellige typer. Og så som sidste, signaturforklaringer. Det er nemlig noget, som folk, nogle gange er det svært at læse de historiske kort og lige gennemskue, hvad det egentlig er for noget, der bliver vist på kortene. Så der er en god liste over forklaringer til, hvordan man skal læse kortene. Eller lidt mere præcis links til det i det dokument, som henviser til her. Det nemmeste er, hvis I googler på centrale historiske korttyper, så dukker det op. Og ellers må I lige sende mig en mail. Så skal jeg nok lige henvise til den. Men centrale historiske korttyper, så finder I en side med links til rigtig gode steder. Godt. Der er kommet rigtig, rigtig mange spørgsmål. Dejligt. Og jeg tænker faktisk, at der er nok kommet så mange spørgsmål, så vi nok ikke når dem alle sammen. Men jeg prøver lige at vælge nogle stykker ud, og så ser vi, hvor langt vi kommer. Og jeg prøver lige at tage dem i sådan nogenlunde rækkefølge, som de er kommet. Og det første, det er en, der spørger, delte man afkastet fra jorden i landsbyfællesskabet? Nej. Ikke direkte. Ærerne, de hørte jo separat under de enkelte gårde. Så hver gård havde for eksempel 100 ærer, som hørte specifikt under den. Og det hørte til den gård. Så der var stadig forskel på, hvor meget en god bonde kunne få ud af lige præcis sin ære. Så det var mere måde, man organiserede det på. Når man har ærerne liggende hulter til bulter mellem de andre gårde, så bliver man også nødt til at samarbejde med dem og få det til at fungere. Så der har selvfølgelig været også et socialt netværk, hvor man hjælper hinanden, men i princippet så var det ærerne specifikt under de enkelte gårde.
Ja. Godt. Og så har vi et spørgsmål fra en Kenneth, som spørger, hvem har i tidernes morgen bestemt boniteterne? Bare sådan helt praktisk. Der er nogen, der har været ude og vurdere dem. Der er forskellige landmålere, som i forbindelse med opmåling og med hjælp fra dem, som har erfaring med det. Samtidig med, at de lavede den trilkortene og eller kopieret fra udskiftningskort, har været ude fysisk i marken og vurdere jorden. Og en god boniteringsmand, og det gælder jo også en god bonde eller landmænd, kan ved at se på teksturen vurdere, hvor god den er. Og det handler selvfølgelig noget om fordeling mellem ager, eller fordeling mellem sand og ler, men det kommer i høj grad også an på, hvor meget muld der er i. For jo mere muld der er i, jo bedre. Så det har altså været landmålerne i forbindelse med den nye skattesætning, der har været ude og lave den vurdering. Og det gælder både i 1600-tallet og i forbindelse med 1844-matriklen eller matrikelkortene. Ja, så har vi Jakob, der spørger, findes der gode metoder til at lave overlap på kort, så man kan sammenligne udviklingen? Ja, det kommer an på, hvor mange udviklinger du gerne vil. Du skal ind og have det, der hedder et GIS-program. Hvor du både kan rent visuelt kombinere to forskellige kort, men også, hvor du også kan lave forskellige statistiske sammenligninger, alt efter hvor meget teknisk flere du har. Hvis du googler på for eksempel QGIS, så har du et freeware-program, som er gratis tilgængeligt, men som kan en masse ting. Ja. Så har vi et spørgsmål, der går på, om de gamle vangenavne er fastholdt, så man kan genfinde dem i nutiden. Nogle kommuner er faktisk rigtig gode til at genbruge både vangenavnene og de enkelte endnu mindre områder. Genbruge dem som vejnavn, hvis de bliver udstykket. Men ellers er det jo i høj grad det er jo en stednavn død. Der sker i forbindelse med udskiftningen, fordi at man opbryder det landskab, som man har haft måske i 1000 år, eller noget derhen af. Det opbryder man, fordi man laver helt nye linjer i landskabet. Og det betyder også, at de gamle navne ikke giver mening. Så rigtig, rigtig, rigtig mange af navnene, jeg ved ikke om det er 90%, men de leder stille og roligt døden i lige præcis den her periode. Enkelte overlever også ved nogle af gårdene, som flytter ud til dem. Men de enkelte marknavne, de enkelte vangenavne, forgår ofte. Ja. Så har vi et andet spørgsmål, der går på, hvornår stoppede man med at anvende diger som afgrænsning af matrikler? Det er man ikke stoppet med. Vi har jo rigtig mange diger i dag, som stadigvæk viser, hvad grænsen er mellem de enkelte matrikler. De har ikke nogen praktisk betydning, fordi at man bruger dem ikke længere til at holde kvæg inde eller ude. Og det er i høj grad det, som grund til, at man havde diger, og grund til, at man havde så meget hegn, og grund til, at man brugte så meget energi på det. Det var jo netop for at sørge for at holde køerne og andre kreaturer inde i et område, eller holde dem væk fra f.eks. kummarken, som ikke kom ind og græsse ved det. Og den praktiske betydning af digerne og hegnene, den forsvandt i slutningen af 1800-tallet, når man først fik pigtråd, og senere hen fik et ekstra stød i 1900-tallet. Men digerne er jo stadigvæk derude, jorddigerne og stendigerne. Ja. Så har vi et spørgsmål her. Kan man genkende kongens jagtmarker på kort? Vi har efter sigende nogen tæt på os, som stadig er afmærket i landskabet med afgrænsningssten. Ja, der er de der vildbanepæle. Hvor både 16- og 1700-tallet, og sikkert også før, men der blev opsat i 16- og 1700-tallet blev opsat i sten, som markerede, at det område her, der havde kongen eneret på jagt. Og mange af dem findes stadigvæk bevaret. Den bedste kilde til det, hvis I er ude efter det, det er at kigge på videnskaben og selskort fra slutningen af 1700-tallet. Der er rigtig mange af vildbanepælene, eller afgrænsningerne af kongens jagtområder markeret. Ja, så har vi Rasmus, der spørger, om der er nogen, der har georefereret de gamle kort, blandt andet Arlovskort.
Altså, museerne, rigtig mange museer har georefereret rigtig mange kortene. Og de findes så rundt omkring lokalt på de enkelte museer. Jeg ved ikke, om det er cirka måske er en tredjedel af originale kortene, der er georefereret. Det er sådan mit umiddelbare bud. Men ikke det hele. Og typisk så skal man altså have kontakt til et enkelt museum for at se, om man kan få det. Ja. Der er som sagt kommet rigtig mange spørgsmål, men jeg tænker, det er ved at være tid til at runde af, og jeg synes, at det her det må være passende at runde af med. Det er et spørgsmål fra Lene, der siger, eller spørger om, ud over bogen, som du har henvist til, kan du så anbefale anden litteratur til at lære om kort og matrikulering? Det kommer an på, hvad for en del du gerne vil lære om, og hvad du vil bruge det til. Altså, jeg synes, at det er et rigtig godt sted at starte, det er kort som kilde af Peter Korsgaard. Fordi at han går relativt meget ned i det, men dog på en måde, så langt de fleste kan forstå det. Og han henviser også til en lang række gode forfattere, og har en god litteraturliste. Det kommer lidt an på, hvad du gerne vil bruge til, men som sagt, start med Peter Korsgaards Kort som kilde. Ja. Vil du have flere spørgsmål, eller skal vi sige, det var det for i dag? Det er måske et passende sted, og stop, så jeg tror også lige præcis, vi rammer en time som load. Og uden nedbrud, det er jo fantastisk. Det var dejligt at se. Tak for alle, der kom og hørte med i hvert fald, og jeg håber, I fik noget ud af det. Og ellers må I lige sende mig en mail, hvis der er flere vigtige og centrale spørgsmål. Så er I velkommen til lige gribe fat i mig på mailen. Og ellers vil jeg sige tak for i aften.